Martin Larsen, et 2-5 nederlag til Sønderjysk. Hvad var det, der gjorde udfaldet i dag? Det er vel nok endnu en gang, vi rører tilbage i det lort, der gjorde, at vi kom i en rigtig, rigtig dårlig team her i starten af det nye år, lidt før os. Men jeg synes egentlig, vi kommer godt ud fra kampstart af. Score til 1-0, 1-1, så kommer vi foran 2-1, kommer 2-2. Jeg føler, at vi spiller rigtig godt med dem. De første har været 1,5-2 perioder, og så taber vi fuldstændig sutten i tredje periode her. Det er det, vi skal lave om på. Det er det, der har været problem i de sidste par kampe, hvor vi har tabt. Ikke? At, lige pludselig spiller vi bare hockey, der overhovedet ikke betegner den måde, som vi skal spille på, eller dem vi er. Så vi skal finde en god hockey igen, hvis vi skal få åbning om, vi skal slutte højt den sæson her. Det har vi absolut. Vi føler, at vi har troen på, at hvis vi finder vores spil, så har vi da absolut en chance for at nå langt i slutspillet. Men det, vi leverede i tredje periode i dag, det er bare overhovedet acceptabelt, og det skal vi lave om på. Kan vi nå at få rettet op på de fejl inden på torsdag, hvor vi møder Herning? Man kan altid rette op på sin fejl, og det har vi også tænkt os at gøre til næste kamp. Ikke? Man kan ikke bare gå med bagefjes på, blive nødt til at hovedet højt, og så blive med arbejde. Vi synes, det er sjovt at spille hockey, så lad os gøre det sjovt at spille hockey, og også for fansene, for den sags skyld, som har støttet os i nogle rigtig, rigtig hårde tider lige i PT. Så både for dem og så for os selv også. Og hvordan ser du så frem til de sidste tre kampe her, inden slutspillet starter? Jamen, det er vel rimelig essentielt, at vi vinder minimum to af dem, hvis vi gerne vil holde os oppe. Men sker det ikke, så må vi jo give den ordentlig skal i play-in, og så sørge for at gøre os værdige til, at vi skal være i playoff i den liga her.